Så Lars, er du klar til, at vi skal nå toget? Så Lars, Lars for fanden! Nej, hvad laver du dog, Lars? For helvede da! Knægt, hold fast for fanden! Vi gider ikke betale for en billet. Jeg har sagt det til dig, Lars. For helvede, Lars! Åh, så holder jeg fast i cyklen. Nej, det er fandme dumt. Så holder jeg fast. Au, for helvede da! Hvad sker der? Nej! Lars, nu tager du dig sammen. Og så kører vi hjem. Er du klar, Lars? Vi kører og kører. Bum, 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 bum. Vi kører og kører. La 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 la. Lars, du er så fed og tyk. Så derfor ryger du af. Ej, det må du undskylde, Lars. Ej, Lars, nu må du undskylde det. Nej, Lars, nu må du undskylde det. Hvorfor dør du ikke, Lars? Hallo? Lars! Så dør du for helvede. Det var godt, Lars. Se din lille hjerne der. Den er godt nok lille. Det er fordi, du er så dum, Lars. Nå, det bliver mor sikkert glad for at høre. Jeg har dræbt dig. Øj, det går hurtigt, ej! Så skal jeg ud og stå på ski, eller kælke, eller hvad jeg nu har lyst til. Vent på mig. Ja, jeg er lidt stor, så jeg kan ikke være inde i bussen. Men jeg ligger bare oven på taget. Ja. Nu skal jeg med liften. Nej, stop bus. Tak skal du have. Nej, stop liften. Jamen det er godt. Så, nu har jeg fat. Nu må du godt køre. Kør lift. Nej, kør, siger jeg. Kør. Ja, det var godt. Nej. Hvor er det dejligt altså. Det er lige hvad jeg altid har drømt om. Det er så befriende at være her. Det er simpelthen så smukt. Så skal jeg bare videre. Nej, det var den forkerte vej. Nej, nej, nej. Nej, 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 altså. Hvor er jeg fjollet nogle gange. Jeg gider dig simpelthen ikke mere, Henning. Det er sidste gang, at jeg ser dig. Kan du have det godt, Henning? Nej! Nej! Lars, er du klar på, at vi to vi skal ud og cykle en rigtig, rigtig mandetur, hva' Lars? Det bliver hyggeligt. Men Lars, du skal bare vide, at lige meget hvad, så vil jeg sgu altid have dig. Ja. Så det er dejligt, Lars. Jamen altså, hvor er det dejligt. Ja. Men Lars, for fanden, jeg fik altså lige en kniv i hovedet, Lars. Gider du lige fjerne den? Lars? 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 Ja, far, jeg skal jo fjerne den kniv nu! Jeg fjerner kniven, far! Ja, så fjern den dog, for helvede, Lars! Jeg skal jo fjerne den nu, far! Så fjern den dog, Lars! Det gør ondt! Jamen, far, jeg kan ikke komme ud med sæde! Lars, nu fjerner du kraftedeme med den kniv der! Og det er lige nu! Jamen, far, jeg kan ikke komme ud med sæde! Lars, for fanden! Jeg dør! Lars... Du bliver lavet til frikadelle, fars! Det var meget sjovt, ikke, Lars? Ja, det sjove faktisk ved det er faktisk, at jeg mener det, Lars. Du bliver lavet til frikadelle, fars. På et eller andet tidspunkt, der bliver far her sulten, og så vil han sgu gerne have noget frikadelle, fars. Og så bliver du lavet til frikadelle, fars, Lars. Det er sgu ikke engang en joke. Hvis far han bliver sulten og får lyst til frikadelle, fars, jamen så laver han det lille Lars til frikadelle, fars. Det er ikke for sjov, Lars. Det skal du vide. Det er det sgu ikke. Når jeg først bliver sulten, så bliver jeg sgu sulten, og så er der ikke noget at gøre ved det, Lars. Jamen far, jeg vil ikke lave til frikadelle, fars. Lars, hvorfor taler du så grimt? Det er fordi, mit stemme er ved at gå i overgang. Lars, hold din fede kæft, dit fede svin. Jeg er altså ikke tyk, far. Lars, nu stopper du med at tale så dumt. Jamen far, det er fordi, mit stemme er ved at gå i overgang. Kan du ikke forstå det? Lars, nu griner du simpelthen pænt til mig, fordi ellers så bliver du smidt af på stedet. Haha, det gider du ikke, far. Jeg kan da love dig for, at jeg godt kan smide dig af. Farvel, Lars. Farvel, det er lortet dig. Farvel, Lars. Farvel, lortet tissemand. Hej, alle sammen. Velkommen. Jeg skal vise jer, hvordan man kører på Segway. Altså, du starter med at køre her, ikke? Så skal vi herud. Ja, for fanden. Hvad sker der? Hallo? Ja, sådan der, for fanden, så hopper du sgu lige imellem. Hopper.
det sagde hun også i går. Humor har jeg også nogen af. Men så kører vi sgu her lidt, ikke? Så ser vi sgu. Der skal vi hurtigt over, fordi ellers så dør vi. Og det er ikke godt. Det er ikke godt at dø. Så får man ikke noget kaffe til morgenmad. Jamen, jeg er en sjov fætter, det er jeg sgu. Hov, nu går hjelmen. Jamen, det går nok. Jeg er så proof til at køre på Segway, at skive af med den, du. Men for fanden, så kører vi op her. Ja, og så hen her. Wubbly, wubbly, wub. Ligesom Anders Sand siger. Nå, Joachim siger pølse. Jamen, jeg er sjov. og så kører vi så videre her, ja. Og herover, hvor vi så ser de her, det er ligesom sådan Bigfoot, der kommer med sin fod og sådan der. vi kører igennem så. Tusind tak fordi du så med. Du må meget gerne huske at like, abonnere og kommentere videoen. Og så vil jeg blive utrolig glad. Hvad fanden laver du? Du skal sgu da ikke tænke om likes og subscribers.